Allerførst velkommen til Bentax Isarena. Velkommen her i den gamle sponsor lounge. Den kan vi heldigvis ikke være i mere. Det er sådan lidt en speciel dag i dag. Det har faktisk været meget hektisk, så vi prøver at tale os igennem det. Men der er lidt velkomst her ved mig, og så er der også en orientering ved mig. Og så har vi noget præstation, og så Risøj, han bryder lige isen ved at stille nogle skarpe spørgsmål. Og så her er jeg på første række, I er selvfølgelig også velkommen til at spørge løs. Og så har vi egentlig lavet sådan, at alle står til rådighed bagefter. Så vi kan også lave nogle gode interviews, der rækker langt frem i sæsonen, hvis I vil bruge det til noget. Som sagt, det har faktisk været en voldsom dag. Og det er også en dag, der kan få voldsom betydning for klubberne i den danske isliga økonomisk og så videre. Og der er blevet sendt noget ud omkring et muligt slutspil. Det er jo coronaen, der styrer det, om det skal ændres igen. Og det er vi selvfølgelig ærgerlige over, men det er sådan, det er nu. Og så må vi bruge energien på det og holde os skarp. Det har herrerne her til venstre for mig, eller højre for mig, det har de jo sørget for, at vi kunne starte på fredag med the real deal. Så må vi se, hvornår det bliver. Men det er voldsomt, at så mange måneders hårdt slid på ude for banen, det står sådan lige nu her, vi er lidt rundt på gulvet, men det løser vi vel sammen. Og så vil jeg også sige til seerne derude, velkommen til jer. Og ud af dem, der er nu til stede her, spiller og stab presse, så tak for opbakningen. Sæsonen igennem, den er uvurderlig, og det skal den selvfølgelig også være fremadrettet. Og jeg er sikker på, at holder vi sammen, så lykkes vi også med de udfordringer, der må være. Og vi sætter selvfølgelig alt ind på jagten efter det guld, om vi skal spille 14 kampe eller 21. Så skal vi sgu nok lykkes med det, hvis vi står sammen. Og så skal vi også stå sammen om at begrænse de her økonomiske tab. Om der kommer en hjælpepakke som til Afrika nogle gange, til Isligaen, det ved jeg ikke, men det må vi jo lægge pres på politikerne omkring. Der skal i hvert fald ske et eller andet. Mødet i dag, det skulle egentlig have været et af vores legendariske pressemøder. I husker sikkert ved navnedåben i 12. Folk stod i kø hernede. Vi havde der Bjuring og Irina og Ronny blev præsenteret i 15. 300-400-500 mennesker til pressemøde, og det var vi egentlig klar til igen i dag, og det har vi selvfølgelig skulle ændre her over de sidste par døgn. Men vi ville gerne have haft et åbent pressemøde, fordi vi synes faktisk, vi havde noget, vi skulle fejre. Der skulle være meet and greet med spillerne. De skulle lige have sådan et slag på skulderen om, at nu startede the real deal, og guldet skulle hjem til Aalborg. Men udover det, så synes jeg egentlig også, at vi skulle markere, at vi er over 100 point i grundserien. Ender det med 107 kroner. Eller hvad? Hvad har vi nu, det kan jeg også. Ja, 104, det gør jeg nok. Men det synes vi egentlig, det var rigtig godt gået i truppen, og det vil vi gerne sige tak for. Så vil vi også godt markere det over for tilskuerne at være vært med en øl eller vand, fordi vi har faktisk haft flest hjemmebanetilskuer overhovedet. Og det synes vi også bare, det er sejt gået. Vi vil også godt sige tak for staben og organisationen heroppe. Det er fantastisk flot afviklet fra inden for. Det er, med mindre der kommer tilbage til Aalborg, så tror jeg ikke, vi kommer til at se noget lignende igen, men det er selvfølgelig postulat. Og så har vi også lidt announcement omkring både headcoach her, som er forlænget, og spillere, der er forlænget, vi egentlig også vil fortælle lidt om. Og så er I selvfølgelig også interesseret i, at vi skal have en ny direktør. Thomas tiltræder den her kommercielle stilling, som vi forventer os meget af, og vi skal præsentere en ny mand. Det er dig, Morten Sikker. Det kommer jeg lidt tilbage til. Du har heldigvis ikke forstand på ishockey, fordi du skal rive det ud for isen, så det ser vi frem til. Og i den forbindelse tak til bestyrelsen, ansættelsesudvalget osv. Det har været en lang proces. Vi har haft rigtig mange ansøgninger. Der er også nogen, der søger stadigvæk. De kan simpelthen ikke forstå, hvorfor det ikke er blevet dem. Og det tager egentlig som et kompliment til det setup, vi har fået omkring Aalborg Pirates. At vi står stærkt. Det er en stærk organisation, det er et stærkt brand. Der er mange, der gerne vil stå i spidsen for det her. Så det skal du også tage det som kompliment, at du gik igennem med nåløjet til sidst. Og du kommer også på plads til, at du kunne komme i praktik her fra 1. marts. Ikke kun med byrådet, men organisationen, bestyrelsen osv. Så du kommer til at stå stærkt her til den kommende sæson. Og så vil vi egentlig også godt have fejret dig, Ronny. Du har aldrig været med mig for lige at træde helt frem.
Men Hall of Fame, det var sgu også godt gå. Så jeg er også sikker på, at der er lidt mange klapsalver til dig. Men vi kan gennemgå alle de her hyls til senere. Og så selvfølgelig også en kæmpe tak til Thomas Bjørring. Altså de 5 år her, de har bare været vilde. Han har sat en god kurs. Men der blev også et kursskifte nu. Vi går fra en enmandsherre til et helt regiment. Vi kommer til at videreudvikle på de her ting. Vi kommer til at gøre dem endnu mere med dybde i. Vi kommer til at putte lidt ovenpå. Og så kommer vi også, Thomas, til at trække på dig helt vildt, så du næsten ikke kommer uden for bygrænsen. Men det ved jeg, at Morten, dig har været i Odense i dag, så det har I nok lagt plan for. Så vi glæder os også til det samarbejde. Så som sagt, Morten Sækker her, 38 år, du får stafetten nu. Og hvorfor blev det egentlig dig? Jamen, vi har nogle ting, vi gerne vil arbejde med. Det er jo selvfølgelig omkring vores band, men det er også sponsorer, tilskuere, vores CSR-projekt. Mange spændende kommercielle tiltag, og det havde du en sult for. Det blev du ind på. Du kan se noget stort i det her. Du kommer lidt fra håndboldens verden, kan man sige, men ser dig lidt mere ind nu organisatorisk og har en god teoretisk baggrund til at kan fylde tingene ud. Og så har du også været med, hvor det er bimle og bamle, især da du måske var i HC Midtjylland. Om det har været europæiske eventyr eller sporten på nærmeste hold og en klub, der skulle balancere med hvad hedder økonomi, sport og økonomi, det er sjældent, det går hånd i hånd. Vi lykkes over mange år nu, men vi har også haft vores tider, så du har prøvet begge det ene. Så jeg synes egentlig, du har meget fin bagage. Og klar til at tage den her stafet over, det er jeg helt sikker på. Og så kan jeg jo så sige sådan til også staben og så videre, der er her. Jamen du får et flot prædikat. Du er en vinder. Det kan vi godt lide. Du gør tingene 100%. Du er god til at koordinere. Du har styr på dine ting. Du er god til at uddelegere. Du er tydelig i kommunikationen, når du tager et ansvar. Du har en stærk retorik. Du har business. Og du har kommercielle ting på CV'et. Og så vil jeg også sige, at Morten, det er også noget, der er vigtigt her. Det er, at Morten han er klar til at arbejde med Pirates, han er også klar til at arbejde i en organisation med få ressourcer. Det kan godt være, at vi er mange ting i kamp, men det skyldes de her utrættelige frivillige. Men oppe på kontoret, der er jo kun de her 5 stykker. Så der skal knokles fra morgen til aften, og det er du også klar på. Og så vil jeg sige, at som sagt, uden for isen, kursen den er sat for Morten Sækker og den øvrige organisation. Og fra bestyrelsens side, der bakker vi selvfølgelig også op 200%. Det er jo sådan, at vi passer sådan på vores penge. Så bestyrelsesmedlem Lars Laversen, som er revisoruddannet, ham har vi faktisk inde nu en dag om ugen, og har haft faktisk de sidste halvanden år. Så han kommer også til at understøtte Morten og KI, så vi ikke kun bliver danmarksmester på isen, men også bliver danmarksmester i administrationen. Og vi passer på den her klub mange, mange år frem. Lige meget hvad stormen er, det bliver. Om det er corona eller nogen, der vil have alvor spillere. Så der bliver kæmpe opbakning den vej også. Ja, du er kommet i praktik, du er i fuld gang. Det er bare med at få læse noget over på dig. Jeg håber, I får et fantastisk samarbejde. Du kan hilse på, du må ikke give hånd, men du kan hilse på spillerne og stab her bagefter. Det er simpelthen fantastisk. Og fantastiske mennesker alle sammen. Yes, så har vi Ronny her. Jeg har sådan introduceret dig lidt. Vi bliver sådan med Ronny. Han er jo Mr. Aalborg Pirates, eller Mr. Ishockey i byen. Og det har jeg faktisk filosoferet en del over i den her proces. Hvordan gør vi ham bedre? Byring, han har trukket os alle sammen afsted på den ene og den anden måde. Vi har nået nogle fantastiske mål, og dem kan vi komme videre på. Men jeg tænkte på, hvordan kan vi egentlig få sporten og den kommercielle sektor til at gå endnu mere hånd i hånd, og det er dig, der skal steppe op. Ronny, han er ved at være stærk igen, efter sit lille ildebefindende for et års tid siden, og han har faktisk været vores mastermind i at sætte det her sportlige setup op sammen med hjælp fra spillere og Garf og Kasper Knudsen osv. Så Ronny, du skal skyde brystet frem her. Bare med, at vi går ud af det her lokale. Du bliver mere synlig over for pressen. Det går ikke ud over maven. Nej. Du skal blive mere synlig, men du skal også være med til at lave noget, som vores sponsorer og interessenter, de vil have. Det er ikke nok med hospitality og eksponering.
gode data osv. Vi skal bringe tingene sammen, så vi på en eller anden måde udnytter det sportlige setup over mod det kommercielle. Det kommer til at arbejde en hel del med. Og hvem er bedre end dig, som kender hockeyhistorien fra IK Aalborg og så op til Aalborg Pirates. Så det glæder mig til at se, hvordan Morten Sækker for os får sat dig i spil. Men det, der gælder om, det er selvfølgelig de bedste spillere og træne på de unge. Det må vi ikke glemme i det her. Men det er i hvert fald vigtigt, Ronny, Hall of Fame, at du ikke dukker nakken, men kommer frem i bussen. Garf! Du tør da på dansk, hvis du vil. Okay, fedt. Garf, han er jo... Garf, han har bare taget chancen. Det er bare så fedt. Og det er også fedt, at Anna, hun studerer her i Aalborg. Det er vi også bare glade for. Vi var ikke i tvivl for et år siden, han skulle have chancen. Og du har taget chancen. Du arbejder benhårdt. Måske så hårdt, at de nogle gange bliver helt forskrækket spillerne, og Ronny også. Men bare give en gas. Så Garf, ham har vi faktisk også lige forlænget med her, inden I kom. Velkommen. Det gør sådan der. Nej, vi må ikke. Jeg synes, det er fedt. Og jeg kan huske for et år siden, der hvor... Hvor vi kørte bilen, jeg skulle køre der hjem. Jeg gider ikke fortælle den historie med, at du ingen bil. Nu har du fået en bil. Han ringede til sin far, han hæv i hårene derovre i Canada der. Og det synes jeg, du skal gøre i dag. Det er virkelig skulderklap. Det er fedt gået. Den skal bare have gas. Frem over isen. Så stærkt. Godt. Og så, Ronny, han har jo altid noget i ærme. Om han har en ekstra spiller eller to, det ved jeg ikke, det får vi at vide her lige om lidt. Men jeg kan i hvert fald sige, at noget, som vi godt lige vil signalere med det her pressemøde, og grund til, at Spilling er her, og Berghold er her, det er fordi, at vi vil godt lige sende et signal til de andre klubber. Stop nu med at ringe ind på vores spillere, de hører til i Aalborg, og nu kan de få ro til slutspillet, når pucken bliver sat i gang. Så Spilling, velkommen tak. Til yderligere et par sæsoner. Jeg vil ikke give dig hånd, det var vigtigere end Garf. Og Berghold, også velkommen til dig. Det er dejligt. Og jeg har givet Berghold en ekstra gave. Han har fået sådan et rundt bord, i stedet for sådan et højt bord til hans lejlighed. Så jeg har brokket sig over i hele sæsonen nu. Godt. Så Risøj. Så er løs, og så kan I andre lige tænke over. Så er der åben for spørgsmål fra pressen, og jeg vil selvfølgelig også byde ind med nogle spørgsmål heropfra, så jeg ved ikke, om der er nogen fra pressen, der har nogle spørgsmål til panelet. Du kører bare på, Risøj. Jeg kører bare på først. Morten, allerførst nu fortalte du Garth, han er forlænget. Kan du lige sige lidt om det, hvor lang tid? Det er sådan, i Aalborg, der laver vi kun et år med træneren. Men jeg håber selvfølgelig, at Garth kan blive her mange, mange år frem. Men jeg har også sagt til Garf, at vi skal ikke ud i sådan en situation igen, hvis der kommer en eller anden major klub fra Dell-ligaen eller NHL og vil have ham, jamen, så må vi jo snakke om det. Så i mit hoved, så har vi forlænget 10 år, men indtil videre, så er det et år. Det lyder fornuftigt. Morten, allerførst, velkommen til Aalborg Pirates som direktør. Morten har jeg været inde på det, jeg kender dig også fra håndboldverdenen. Men igen, prøv lige at sætte nogle ord på. Hvad er det, du tænker, du skal i Aalborg Pirates, og hvad er det, du har med dig til klubben? Ja, først, mange tak. Jamen, jeg vil lige bare godt sige, at jeg synes fra starten af, at Pirates er jo et enormt spændende projekt og brand i Aalborg. Jeg er selv Aalborg-dreng, opvokset stort set i Aalborg og været hele mit liv, på trods af mit arbejde rundt omkring i landet. Så står Aalborg stærkt for mig, og det gør Pirates også i den forstand, at et stærkt sportsbrand i byen er jo selvfølgelig utroligt spændende. Og det er det. Men jeg tror på, at mange år med sport kan bibringe Pirates noget nyt og noget mere. Jeg har, som Risøj også siger, brugt rigtig mange år mit liv i håndboldverdenen. Har levet af håndbold de sidste 10-15 år. Og både som træner, men også på det organisatoriske plan, hvor jeg har været med til at lave organisationsudvikling. Og egentlig mere og mere gået i den retning, fordi jeg synes faktisk, det er lidt spændende. Jeg synes, det er voldsomt vigtigt, at vi har en stærk organisation bag et sportshold. Trods alt, så hjælper organisationen gevaldigt på at levere, i det her tilfælde på isen, når vi er der. Så jeg håber, at rigtig mange år i den her verden kan bibringe noget nyt
og lægge oven på det enormt store, flotte arbejde, som der er, som der er gjort her i Paris. Og ingen tvivl om, at det er nogle store sko at skal fylde ud efter Thomas' og resten af organisationen og bestyrelsen fantastisk arbejde over mange år. Men jeg er parat til det, og jeg tror på, at vi kan flytte os yderligere. Morten, hvordan er det værd for dig, at du ligesom når at blive en del af organisationen nu? Gå lidt op med Thomas, være med til møde i dag osv. Hvordan er det værd for dig i forhold til at træde ind i stillingen? Jeg tror, det er helt afgørende. Aalborg er jo, Paris er jo en kompleks størrelse med rigtig mange ben under sig. Og der tror jeg, det er vigtigt at komme stille og roligt ind i det og grundigt ind i tingene. Så det giver helt klart en fordel til det videre arbejde, at Thomas og jeg kan begynde overleveringen nu, og allerede nu kan komme tæt på organisationen bag, sådan at vi 1. maj står endnu stærkere forberedt. Så alle tiders muligheder nu. Morten, kan du sætte lidt flere ord på processen omkring ansættelsen af den nye direktør? Ja, men vi... Det, der var vigtigst for os, det var egentlig, at der var en bred, rigtig bred opbakning til kandidaten, og også, at der ikke var nogen, der var farve inde, og vi tog en hurtig løsning. Så vi har haft professionelt bureau på, og så har vi haft et ansættelsesudvalg, og så til sidst, så har et par af kandidaterne så skulle møde den samlede bestyrelse. Det kan godt være, at det var lidt voldsomt, men vi har noget at leve op til, og vi har også en forpligtelse til at hjælpe. Nu blev det Morten godt på vej, så vi har været grundige omkring det. Og så har vi jo egentlig også set ind på, hvordan kunne vi justere lidt i egen organisation, hvordan kunne Thomas og Nick og Henrik, hvordan kunne de vokse, hvordan kunne de få noget sol og vand, og måske kigge på tingene lidt anderledes. Så de har sagt, at de er klar, og så er jeg sikker på, at vi har set rigtigt. Thomas Belling, 2 års forlængelse med Aalborg Pirates. Prøv at sætte dine ord på, hvorfor du valgte at forlænge med 2 år. Jeg gjorde mig egentlig ikke de store overvejelser. Altså jeg har været glad for mine år heroppe i Aalborg indtil videre, og Ronny han var hurtig til at tage fat i mig, og det var interessant, og ja, efter alt cirkus der nu, så er jeg egentlig bare glad for, at jeg spørger mig. Og med cirkus, der mener du? Det med corona, altså det, nu er jeg ikke helt inde i det, det skal jeg ikke kloge mig på, men det kommer nok til at koste lidt penge, kunne jeg forestille mig. Ja, der er sket lidt i dag, som Morten også var inde på, det kommer der også lige et spørgsmål om selvfølgelig i forhold til det sportslige, hvad der er sket. Sebastian Bergholz, også forlængelse med Aalborg Pirates, prøv at sætte dine ord på, hvorfor du valgte at forlænge. Jamen altså, jeg havde den første sæson heroppe, og jeg synes, det var en god sæson for mig indtil videre. Mulighed for at udvikle mig, prøve noget nyt, det var ret op. Få noget lidt luftforandring, så jeg er faktisk rigtig glad for endnu et år med. Og Garth, du har fået et års forlængelse. Prøv at sætte ord på din tid i Pirates, og hvad du håber, der skal ske fremover. It's been a great little run so far. It's really a dream job for me to be working in Aalborg in ice hockey. I mean, I'm just from the Western League in Canada, so I don't have an education, so hockey's my job. it's great. Coming into a strong team, they really did a great job building over the last 5 years, 6 years, and it's kind of been the message for the players that we're building something big here, and that's what we've tried to do every day, and so I'm excited to be able to continue on that path with this team. Aalborg's really accepted me very well, so it's really a way for me to give back is to make this club as strong as we can be. Hvis der er nogen fra præsten eller spørgsmål, så markerer I bare lige. Ronny, man kan jo altid få mere arbejde. Det lyder det til, du får. Prøv lige at sætte dine ord på Thomas Bjørings periode i Aalborg Pirates, jeres samarbejde, og hvor du tænker, vi skal videre herfra. Jo, men jeg vil gerne lige starte med at sige, at Morten han siger, at Morten ikke havde forstand på ishockey. Det har Thomas heller ikke. men altså, det er jo, som Morten også siger, det er jo kæmpe sko. Thomas har være primus motor på det her store projekt, og skal vi sige, kaste en masse bolde op i luften til os andre, og vi skulle virkelig løbe stærkt en gang imellem, og slede han også lidt nogle af os op. Så jeg spørger side af. Men altså, Thomas er innovativ, hvad har kæft, det kan jeg ikke sige nu. Måske med det så. Han er innovativ. Innovativ. Ja, hold kæft, mand. Innovative. Ja, innovative. Easy on English. Og det har jo været symptomen for Aalborg, ikke? At der er sket noget nyt, alt uden for banen. Vi har været først med uger på alt i Danmark, og er der stadigvæk. Jeg tror, at de 8 andre klubber ser virkelig op til os, og de er jo selvfølgelig smart i at få Thomas over i den stilling, de har fået ham, så de også kan
få lidt brug af ham. Men jeg ser stadig, at vi er så langt foran på det parameter. Og det samarbejde, jeg har haft med Thomas, det har været rigtig godt. Thomas var god til at finde de penge, jeg gerne vil bruge. Og det glæder jeg mig også til at høre Morten, når han kommer, han siger det, og hvordan han finder penge. Men nu skal du hjælpe. Men stadigvæk, det er en svær mand at erstatte, og jeg tror det på, at der er kun en af ham, der er store derovre. Så det bliver noget nyt, det hele. Og det kan også være godt en gang imellem. Fans, der sidder sikkert rigtig mange, som jo gerne vil vide, altså Morten Sækker, han er ikke Thomas Bjørn. Der sidder rigtig mange, som gerne sikkert vil vide, hvad nu fremadrettet, hvordan ser det ud med de her koncepter, som Thomas og organisationen har bygget op med, for eksempel det her med billetpriser og øl, vand med ind og så videre. Alle de tiltag, I har taget omkring, hvordan ser det ud fremadrettet? Umiddelbart så er der mange af vores koncepter, dem skal vi fortsætte med. Vi evaluerer altid, når sæsonen er gået. Det har Thomas og mig også gjort i 5 år. Men hvis man ser tilbage, så er vi egentlig gjort klar til den her exit med Thomas allerede for et år siden. Og han er også selvkørt af organisationen i stilling. Altså, de eksekverer i dag, og han har fået et behageligt job. Men han har udtænkt nogle flere gode idéer, og det er jo egentlig det, han kommer til at fremrette også. Men organisationen er klar til at eksekvere, om det er klub 23 eller 1-kroners kamp, eller de her temaer, vi har kørt, altså, det kommer vi ikke til at ændre på. Sækker har også for at vide, at du kommer aldrig til at revolutionere forretningen på 100 dage. Det vil vi simpelthen ikke have. Altså, vi står så stærkt her. Vi skal bare have mere dybde i tingene. Vi skal drifte dem bedre. Og så kan det være, der er noget, der lige skal justeres med indspark fra organisationen. Og så, hvis vi gør det, så er vi også klar til at tage imod nogle af de nye fede idéer, der måtte komme. Så vi hele tiden bliver first mover i dansk ishockey. Morten, skal du sådan lige stikke fingeren i jorden først, eller kommer du allerede nu med nogle ting, hvor du tænker, det her, det kunne faktisk være fedt, og det kunne måske skubbe endnu mere til Pilots? Jeg tror, det er hele den periode, vi har i gang nu, hvor sæsonen jo forhåbentlig kommer til at køre igen, og slutspillet kommer i gang, om ind i en ny form. Så den periode, som vi går i møde nu, giver jo muligheden for lige at stikke fingeren i jorden, og mærke efter, hvorhen er det, vi står. Men helt som sagt også, så er det jo vigtigt, at jeg er jo ikke en ny Thomas. Og jeg kommer og kigger på alle de gode idéer, som Pirates har i dag. Og dem kigger vi på i fællesskab, vender de idéer, vi har, holder fast i alt det gode. Og så håber vi selvfølgelig, at vi også kan rette til, så vi stille og roligt kan lægge nogle lag oven på det, vi har i dag. Så det vil være en rolig proces. Og en proces, som vil foregå på min måde i forhold til det, man tidligere kom. Fals, kan du, altså nu er det en uhyre speciel situation, vi står i lige nu, hvor sportskampe rundt omkring i hele Danmark bliver spillet uden tilskuer. Kan du sætte nogle ord på allerede nu, hvad I har haft talt om, og hvordan situationen den ser ud økonomisk? Altså, hvordan kommer man egentlig videre ud af det her, når en gang man kommer på den anden side? Nej, vi har berørt det kort, det er svært. Over de sidste par døgn, der har det jo ændret sig hver 5. minut. Så Thomas og mig har jo snakket om, at Lars Laursen har regnet på det. Det er svært at sige. Altså, der skal en støttepakke ind til dansk ishockey. Oliver Pires, vi går jo efter at have fuld hus fra kvartfinalen frem, og det har vi egentlig lagt en plan for med, hvilke sponsorer vi skulle ind, der har købt kampen osv. Så vi var, det viser bare, at vi er blevet mere og mere klar, som årene er gået. Vi har fået lavet et godt årsjul, og den her gang der var vi allerede klar til at sige, at kvartfinalserien den blev fuld hus. Tidligere har været sådan en kvartfinalserien, der skulle man lige i gang, og så var der fuld hus til semifinalen. Vi var klar fra start af. Det er mange, mange penge, vi går glip af her, og hvordan det skal gøres op med Mette Frederiksen og Co., det ved jeg ikke. Men vi har aldrig været mere klar, hverken uden for banen eller på banen, end vi har været den her gang. Så vi er frygtelig ærgerligt. Jeg kan næsten ikke sige det tydeligt. Og så er der blevet lavet noget i dag på et møde, kan man sige, hvor at slutspillet, kan vi godt kalde det, som vi kender det, det er blevet erstattet. Tør du at sætte ord på, om du tænker, at vi når dertil, hvor vi skal spille det, der er besluttet, eller tror du, turneringen simpelthen bliver lagt ned i år? Hvad er dit bud? Ja, vi skal da spille. Altså, vi vil hellere spille. Altså, vi bakker op omkring liga, men det er jo klart, med den fede trup, vi har her, så er der ikke nogen, der slår os ud af 7 kampe. Nu er det lavet anderledes, men det er jo ikke, vi kan jo ikke vide, hvad der sker her om en uge eller 2 uger, om vi spiller de her 14 kampe, eller, øh,
eller corona bider sig fast indtil juli. Det kan jeg heller ikke spå om, men det jeg kan sige, det er, at vi skal i hvert fald ikke gå i noget negative mode. Vi må se det positive i, og I kan træne videre, I kan lave nogle endnu bedre powerplay og boxplay og forskellige ting, og så må vi sige, så kan være med et trylleslag, der er fundet en vaccine, og så spiller vi enten det her slutspil, eller så bliver det en anden form. Men nu er det lagt op til de her 14 kampe, og vi starter med 4 point, og det er i hvert fald 4 mere end dem, der starter med 0. Og så er det sgu have været 28, det er svært at sige, men nu er det 4, så jeg kan kun sige både til stab, spillere, træner, bestyrelse, pres, hvad det er, der er ikke nok at vide, nu er man enig om det her, og så er det det, vi spiller efter. I hvert fald, som det er teoretisk. Og det skal vi selvfølgelig lige kort høre, inden vi får lov at få spillerne på tv også. Rotti, du er sportschef. Du har været med til meget i hockey. Der er ingen tvivl om den beslutning, der er taget i dag. Den er taget ud fra et økonomisk synspunkt også, i forhold til, at klubberne kan overleve. Og der er også nogle klubber at spille imod næste sæson. Men rent sportsligt, der må I have jo rigtig meget. Hvordan ser du på situationen? Jamen, jeg har ikke været med til det møde, hvordan de har vendt og drejet ting. Altså, sportsligt set, der er det en katastrofe for os, synes jeg. Og så kan godt være, at man ikke skal se med negative briller, men altså, vi fører ligaen med 50 point over råd, og lige pludselig nu er det kun 4 efter os. Jeg kan ikke se det her slutspil. Nu ser jeg kun med sportsligt, jeg ser ikke økonomisk i det. Det her slutspil, det er ikke det rigtige slutspil, vi har. Men det er sådan, det er, så vi ser, om vi kan vinde det. Altså, jeg ser hjemmebanen fordelen er væk, og jeg ser os ikke som favoritter mere. Spilling, I træner en hel sæson, og vi ved jo, hvordan I glæder jer til, når de her slutspilskampe de kommer, at det er det, man ser frem til. Nu ser det anderledes ud. Hvordan skal I spillere allerførst, hvad er din holdning til det? Og hvordan skal I spillere, ligesom, når det forhåbentlig kommer i gang, se frem mod at sige, at nu er det en anden form, men vi skal alligevel nu give den gas? Det er klart. Jeg tror, jeg kan ikke sige det på os alles vegne. Vi har været frustreret i dag. Det var lidt et slag i ansigtet. Som Ronny også sagde, eller Morten sagde, altså jeg tror heller ikke, der er nogen hold, der slår os i den bedste 7-serie. Og som det er lige nu, der synes jeg heller ikke, det er den rigtige måde at gøre på, men hvad der er den rigtige, det kan jeg heller ikke sige. Men når alt kommer til alt, altså vi skal nok, vi er professionelle, vi skal nok være klar, hvis det er med, at vi skal spille. Sebastian, din holdning til det, og hvordan skal I håndtere det som trup op til, at det her forhåbentlig går i gang igen? Først og fremmest vil jeg gerne sige, at holdet har arbejdet rigtig hårdt for den her førsteplads. Og så synes jeg, at ligesom Ronny, at det er lidt en katastrofe, at den her hjemmebanefordel er blevet taget fra os, fordi det er noget, vi har spillet for hele sæsonen. Og jeg synes, vi har gjort os meget fortjent til den her hjemmebanefordel. Men selvfølgelig, hvis vi så ender i den her nye playoff-system, så vil jeg da rent sagt sige, at så er vi klar til at give den gas, og så skal vi nok vinde den her turnering. Garth, det er en meget speciel situation. I mangler kampen nede i Herning i morgen, og så ved I, der er en periode, hvor I ikke skal spille ishockey. Og så kommer der måske det her slutspil forhåbentlig på et tidspunkt. Hvordan skal du forberede holdet? Yeah, that's a question I'll probably contemplate tonight. Obviously found out the news today. My head's been spinning like most of the players has. We've worked, 10 months almost, with the staff and everybody to build towards, 7-game series. It's tough news, but yeah, we got some time to prepare. We have the game tomorrow with Herning, and who knows? That could be the last time we play together as a team. So we're going to go out, enjoy the game and play hard tomorrow, and then hopefully we get into a process of preparing for, for the 14 rounds. Our team has done a good job this year of showing up every game. Doesn't matter on the road or at home. We've done a good job both places. So hopefully, we do get to play for the trophy. Stuff calms down a bit, and then just tell us where to go. Tell us who we got to beat, and that'll be our goal. We'll do what we can to do that. So you like it, Clark? Yeah. There's a trophy to win, hopefully, depending on the situation, how it develops over the next little bit. But, we still want that feeling at the end of the year. So, I'll be honest, I told the guys, if there's a 14 round, let's win 10, take the trophy, go home and get drunk. So we'll see what happens here. Hopefully that's a situation we get to deal with later. Og lad det være slutkommentaren herfra. Så er der
plads til pressen efterfølgende til at tale med de implicerede personer her. Så tak for mig, og Morten, bra ord igen. Godt. Er der nogen falderæbe op eller her fælles? Jeg må lige spørge, om man tænkte sig at spille nogle træningskampe. Har man afsat noget på det møde i dag, men spiller nogle interne træningskampe her i Lillepausen? Vi spørger Old Boys, om de har spillet med os. Nej, der er ikke af til noget. Det er heller ikke til at vide. Altså, det kan starte med 3 dages varsel. Jo. Nu tager vi lige kampen i morgen. Men det noterer I stille op. Ja, ja. Andre? Men ellers så vil jeg lige sige til staben her, spillere osv. Vi må hjælpe hinanden med at være positiv og fokus og være klar, fordi så bliver det bare lige en 14-kamp-serie, hvis det er sådan, og så gør vi sgu rent bord der. Så op med hovedet og fremad. Et pisse godt arbejde, I laver, det er dejligt. Godt, så er der free access. Sikkert.